Mit navn er Martin, og det her, det er Valen Walter. Walter her, han er et token of happiness, eller et symbol på glæde. Og vi bliver rigtig tit spurgt om, hvad er det egentlig, at Walter han kan? Og det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Walter, han smiler. Og smil, det smitter. For hver gang vi bliver mødt med et smil, så skaber det nogle positive associationer, der gør os glade. Så Walter her og de øvrige Tokens of Happiness er altså designet til at gøre os glade. Det unikke ved de her figurer er jo netop, at de altid smiler. Så uanset hvad der sker eller hvad vi oplever, så vil de altid møde os med et smil. De skaber altså en positiv og glad stemning og er tænkt som en daglig påmindelse om, at der altid er en grund til at smile. Så vi håber naturligvis, at Walter og de øvrige Tokens of Happiness også vil være en inspiration til dig, om at der altid er en grund til at smile.